så vlogger vi sgu lidt igen. Ja, det er langt til siden. Nej, en vlog. Nu vlogger vi sgu lidt igen. Vi ved godt, at I savner os. Og vi skal ned og pizza med sådan nogle piger og sådan noget. Ja, de er så grimme. Prøv at se, hvor fucking grimme de er, mand. Prøv lige at tage din cap på, Emma. Tag lige din cap på. Og vi skal ned i Helsingør by. Ja, vi filmer faktisk med iPhone i dag. Det er ret skøjet. Vi har fundet, at den kan zoome. Prøv lige at zoome af mig. Zoomer. Zoom, kan du zoome? Ja. Den zoomer. Der kommer en bil. Pas på. Ja, og I kan se, at der går grimme piger i baggrunden. Hvorfor ryster den så meget? Jeg ved, du ikke kan finde ud af at holde lidt stille. Ja, vi vil røge ud af X-Factor. Vi vil faktisk rigtig ikke have gået videre, men det er fordi Blackman smut. Det er faktisk fordi, vi munkede ham lige i skulderen. Han blev så sur. Så I stik, vores sangen er, ikke? Han blev pisse sur over X-Factor. Han sagde, at Line Raffen bare var en kælling, der skulle lukke røven. Fuck, de der piger skal bare munkes i røvhullet, mand. Munk dem i røvhullet! Munk hende nu bare, jeg ved det. Mig og Luna elsker bare at blive munket. Der kom lidt grimme kat på, hva? Fra 1 til 10. Hvor meget trucker dame er hende her så? 5. Hvis den her video får over 10.000 views, ikke? Så kysser jeg hende for munden. Okay, du vil nødt til at gøre det. Er du færdig? Gør det lige. 10.000 views den her video. Jeg trucker over. Hør da. Jeg tager den. Du var lige ved... Ej, hov. Så er lige ved at blive kørt ned. Badass! Nu skal vi ned i byen og interviewe nogle tilfældige. Vi vil også have pizza. De vil gerne med hjem til os, men vi skal have krav, mand. Vi skal have pizza først. Men vil du være med? Okay, kan du så ikke bare lige sige, at du elsker Albert og Anton? Ja, jo. Bare lige. Kan du ikke sige, at du elsker Albert og Anton? Ja. Jeg elsker Albert og Anton. Albert er med i Far til 80 som statist, men du kan nok ikke se ham, fordi han står med 1000 andre. Ja, men hvis I ser mig, så må I gerne lige tage et billede eller sige noget. Yes. Nu er der smagt på at ost. Au. Det smager her ulækkert, den ost. Det, der sker nu, det er, at vi skal have lort. Og ikke pizza. Og jeg må fucking ikke få mit Red Booster. Så vi vil gerne have Red Booster, ikke? Mm. Det kan vi ikke få, fordi de bare vil have slik. Skal I munkes? Jeg skal flødebold i panden. Den, der gør det bedst, er også to. Skal lige, hvem det er nede i kommentaren. Kom nu. 1, 2, 3. 2, 3. Nu. Ja. Hvad? Det, der sker lige nu, det er, at jeg har en flødebold i panden, der ikke kan gå af. Men... Har jeg nogen gange stoppet videoen? Jeg kan ikke stoppe den. Er det okay, I ikke lige skrive en kommentar eller sådan noget om, hvad I synes om de her videoer? Fordi det er 100 år siden, vi har lavet sådan en video. Ja. Og så tænkte jeg, vi tænkte lige, at hvis I lige skriver kommentaren, hvad I synes om dem, eller sådan, giv lige et like, hvis I kan lide dem eller et eller andet, ikke? Fordi det er fucking nej. Fordi at der er lidt fæsende at filme sådan en iPhone her, tænker vi. Hvis I bare hedder det til dislike. Ja, bare dislike, hvis I ikke kan lide det. Så skal der nok være med at komme flere sådan nogle videoer, men Det, der sker nu, det skal vi hjem og munke pigerne. Jeg føler faktisk bare efter os, fordi de er sådan nogle rigtige tabere, der ikke har nogen venner. Vi har flødeboller, ikke? Faktisk den eneste grund til, at vi er sammen med os, det er fordi, at vi får flødeboller, og så kan de hver et minut sammen med os, hver gang vi får en flødebolle. Giv mig lige en flødebolle. Vi kan godt lide at lide mig. Ja, men jeg tror ikke, du skal gøre det, de der mennesker kommer sikkert ud der, men... Fede polske slaverpiger. Hvad siger du, Albert? Fede polske slaverpiger, ikke? Jeg vil nok sige, at fede bolden. Ja, pigerne de begyndte at smide mor og far helt alene. Det blev rigtig akavet for dem. Gem dig herovre, så de ikke kan se os. Det er mit hus, det der. Og de går bare ind i det helt alene. Du har lige tvivl i hovedet. Jeg ved godt, det er stadig fra... Du ser på det helt stående. Jeg tror på det her sejt. Hårdt. Nu er vi kommet hjem fra en lang gåtur, ikke? Ja. Nu skal vi spise de flødeboller, der også er fyldt med. Så kommer Francesca, Alberts lille fløjt, snart hen. Hun er ret fræk. Hun er ret fræk, ja. Det er lige det, hun er. Anton sidder derovre og cutter sig selv. Cut for Anton. Cut for Anton. Vi har lige set film. Anton og Takalasander er brugere her. Og nu skal vi lave æg.
Der er to æg til mig, ikke? Lige nu så sidder vi og spiser mad og hygger. Ja, men vi har aftalt, at folk vil være sammen. Hold kæft, Bonnie! Hvor mange af jer, der er skrevet, at vi efterligner Rasmus Brohave? Og nej, det er ham, der efterligner os. Okay? Han har altid efterlignet os. Lige fra hvad vi startede. Først lavede vi et kilo bacon. Ja, hvad fanden lavede han så? Så lavede han også et kilo bacon. Så begyndte han at kalde sig Brohave, som vi havde taget navnet på. Ja. Og så er vi nødt til at lave navn om til nogle pligo. Så har vi lige været ude og købe slik, og pigerne tager hjem. Så alt i alt har det været meget hyggeligt. Ja. Håber I endte den her vlog? Ja, det var måske lidt sådan, det gik, eller videoen havde ikke så meget handling og sådan noget, men håber den blev sjov alligevel. Ja. Det er meget røde ører. Meget koldt indenfor. Så vi swagger med jakker på. Slag.